God eftermiddag, god aften. Det er årets længste dag i dag. Jeg har været ude to gange gå og lave video. Så klokken 5:30. Jeg tænkte på at måske, fordi der er sådan noget EM i fodbold, der sender tankstationen sælger billige fransk hotdog 15 kroner stykket. Og lad os lige tænde noget lys, så der ikke bliver så mørkt hele tiden. Så jeg lavede 10 videoer i går. 10 videoer, hvordan der ligger en vatpen. Hvordan man kan klare sig selv i en lejlighed. Hvordan man klarer sig selv i en lejlighed, når alle strøm ryger. Altså, når alle strøm ryger, så slukker ens køleskab, bliver så også slukket. Alt mad, man har, det bliver så ødelagt. Det er kun sådan noget dåsnød, der kan holde sig. Og ens mad i sin fryser. Så. Ens mad i sin fryser ryger også. Man kan få mange smart ting i dag. Man kan få sådan nogle store powerbank, som man med fryseren kunne gøre. Man kan få sådan nogle store køleboks. Ikke sådan nogle med kompressor, men sådan nogle koster 500-600 kroner. Sådan nogle kæmpe nogle. Det der Outwell, de har sådan en kæmpe stor plastikkøleboks. Man kan også bruge dem som sæde, tror de holder nærmest op til 800 kilo. Men nu vejer jeg jo så 120 kilo. Men de er så solide, at man at folk under 100 kilo kan sidde på dem også. Man kan bruge dem som sæde i en gummibåd eller en jolle eller sådan noget. Der er også nogen, der bruger de køleboks, hvis de er ude og fiske. Altså lystfiskere bruger som køleboks, når de fanger fisk, så er det sådan noget køleboks med sådan nogle elementer der. Så hvis man havde sådan en masse af praktisk, så man mange sådan nogle elementer på sådan en køleboks, og strøm ryger, så kan man tømme sin fryser, man kan tømme sit kød og sådan noget. Hvis man har noget dyrt oksekød og sådan ting, man kan lægge over i sådan en køleboks uden kompressor. Og så skal man lige have sådan 4-6 stykker sådan ting. Så vil det altså holde sig for så nærmest en dag eller to. Så man kan også få sådan nogle køleboks kompressor til el til sådan noget 12 volt. Det kan man sælge til et powerbank. Så man kan også gøre det. De koster så ja, mellem 1500 og 5000 kroner stykket. Så men vand er vigtigt. Så jeg har ikke nogen vanddunk og sådan noget. Så, og nu bor jeg i lejlighed, så jeg kan sagtens have sådan en vanddunk på 10-20 liter. Så vand er det allermest vigtige. Så jeg vil anbefale 5 liter vand om dagen mindst per person. Det er når myndigheder anbefaler, at man skal have vand og mad til 3 dage, så kan man altså godt lægge 10 dage oveni. Fordi de fleste offentlige myndigheder, de er mega langsomme til at ordne noget som helst. Hvis der sker et stort nedbrud af vandforsyning og strøm og infrastruktur og sådan noget, så er det garanteret flere uger. Så er det jo flere uger om at lave. Så sker et nedbrud fredag eller lørdag eftermiddag. Så går det nok første gang mandag formiddag begynder de først nok at kigge på det og sådan noget. Fordi de ikke arbejder mellem kl. 14 fredag eftermiddag til 9 lørdag morgen. Så, men det er også altid gode ting at være forberedt. Det var der ikke bare i krisen, men altid være godt at have sådan en 20 liters vanddunk i sit hjem. Så men nu har jeg ikke det, fordi jeg har de der. Jeg har økonomiske problemer hele tiden. Jeg har på førtidspension. Jeg har på førtidspension, og så har jeg de der 6.000 om måneden afdrag til min gæld og sådan noget. Det er oppe på 7.500, så jeg kan ikke bare købe noget til flere tusind online. Jo, det kan jeg godt på min kassekredit, men så kommer jeg endnu mere gæld. Det var sådan, jeg kom i gæld. Så jeg kan bare ikke købe. Jeg forsøger at få mine krediter ned på 0. Jeg forsøger at få, jeg mangler 4 gange 2.000 her. Jeg mangler 4 gange 2.000 på den der. Og lægger en lille hyggeregning på 1.300.
Det gør der, fordi jeg købt sådan en ekstern harddisk her. Jeg bruger det som mit video, fordi jeg er YouTube. Den koster lige mellem 900 og 1100 kroner, sådan ikke? På 5000 gigabyte. Så det kamera jeg optager med, det ødelægger min hukommelseskort hele tiden. Så jeg købte 8 og sådan nogle billige nu. Og for det ødelægger sådan kort en gang om måneden og sådan. Fordi det kamera er slidt. Så jeg kan ikke bare bestille 1000 kroner alt muligt i en friluftsbutik. Men der ligger en friluftsbutik nede i Lyngby. Så jeg kunne cykle afsted dernede. Jeg har en ekstra mountainbike med sådan en cykeltrailer på, så jeg kunne cykle ned og se om jeg kunne få fat i sådan to 10 liters dunk. 10 liters eller 20 liters vanddunk, jeg helst have 20 liter. Jeg kunne sagtens have sådan to 20 liters vanddunk. Man kan godt have to 20 liters vanddunk ude på toilet og sådan. Så skal man lige finde ud af, hvordan man kan fylde op og godt stå 22 liter stunk der under her. Så jeg kan stå på toilet. Man kan også have, nu mit køkken ikke så stort, man kan også have sådan en 20 liters vanddunk, kan man også stå under der. Man kan have sådan 22 liter stående her. Så hvis jeg lige åbner en gode og de her. Så jeg var nede og købte noget mere cola nu. Tænkte mig at bruge de der 2 liters. Jeg kunne så også gemme, jeg kunne godt gemme de der halve liters. Så jeg kunne godt gemme de der halve liters. Den bruger jeg, når jeg går tur. Når jeg går tur og cykler, så plejer jeg at tage sådan en halv liter vand med eller to. Det har jeg ikke gjort i flere år, fordi jeg er ikke rigtig kommet ud. Jeg kunne have gjort det i dag, når jeg gik tur i dag, så jeg havde sådan en flaske vand med. Jeg har ikke gjort det ikke i dag. Så jeg skal faktisk også ligge, men jeg har en, der ligger der. Jeg har en, der ligger der. Så. Men der er bare fokus, og der er super små. Så der er jo altså en kæmpe krig. Der er en kæmpe krig i Ukraine nu. Der er nærmest 1 million døde nu. Og det er vist rimelig voldsomt krig. Nu er 1000 døde om dagen nu, så 1000 er det rimelig mange mennesker. Så der er mange hundrede mennesker hver dag, der dør dernede. Ved deres front. Hvor mange der dør, de der ukrainske mænd, det er jo heldigt. Det er nok lige så mange. Det er også mange hundrede om dagen, sikkert der dør. Det holder de hemmeligt. Jeg synes, vi skal stoppe den krig med Ukraine, fordi det er rimelig gode ting at leve. Det der, at en regering offer en halv million af sin eget lands menneskeliv. Så må man vinde sit land tilbage igen på en anden måde, end at offre en million menneskeliv. Du må finde på en anden måde at gøre det på. I militæret, der er ikke nogen lande i verden, der anerkender, at Rusland har ret til det område, bortset fra Nordkorea og Syrien og sådan. Og i landet land, land, i Sydmexico, jeg kan ikke huske, Venezuela eller andet land i Sydamerika anerkender. Der er ikke nogen lande i verden, der anerkender Ruslands ret til de områder omkring.
før. Og ligesom alle antid, så har det været altid stærke stater, naboer, gå ind og stjålet landområdet. Det gjorde de også i middelalderen, så plønder de hinanden alle sammen. Det var en masse små kongeriger over hele Europa. Nogle hundredvis små kejser og kongeriger. Alle plønder hinanden, alle stater på hinanden. Når kongen var blevet sådan lidt gammel, da en konge blev lidt gammel, jamen så rykkede de ind og stjal hans land. Måske bestak hans herreleder. Det måske bestak hans herrefører, herreleder og sådan noget. Ting. Så de ikke gad at kæmpe for sådan en gammel, korrupt konge der. Sådan nogle ting har de altså gjort i hundredvis år. Nu har vi 2 liter vand mere. Så vi skal lige lukke den ordentligt. Så kan vi lige skifte i gang om måneden. Kan man lige skifte vandet ud. Så vi starte med at stille den der. Så kan vi også bruge proppen ordentligt på den her. Så man skal have fat i nogle ordentlige vanddunk. Sådan 10 liters dunk. 10 og 20 liters dunk skal jeg fat på. Så i hvert fald så meget sagtens anbefale 100 liter vand eller så. Altså man kan ikke få vand nok. Vand er vigtigere i mad, så det er jo det meste årsvand og mad til blik måned. Og så kun 20 liter vand. Det vil være årsvand. Så man kan roligt have 100 liter vand op 200. Man har 200 liter vand til 2 personer, så er det ikke specielt meget, hvis man skal have vand til mange uger. Så vi gemmer de her til jeg går tur, så vi lægger med en køleskab. Så vand er det aller vigtigste, hvis man skal overleve. Man kan overleve flere måneder, hvis man har masser af vand og bare sådan en lille smule mad hver dag. Så kan man overleve nærmest flere måneder, et halvt år. Hvis man har vand, kan man kun overleve 2 dage uden vand. Læg den derop, så jeg kan se den. Jeg bruger dem til, når jeg skal gå tur. Så lige lægger også kohle ligger rundt omkring. Også en der. Jeg vil lige lægge 2 vand ind her. Der er også mere her. Så den er gammel, og jeg skal bruge den, vi også godt bruge. Lad bare lidt derop, hvor man ligger. Hvis man har et bolig, som ikke står på gaderne, så er det som bolig. Jeg anbefaler, at man køber en masse gaskøkken. Køb sådan noget campinggaskøkken. Køb sådan et gaskøkken, som jeg har, sådan et afvalg. Køb 20 gasflasker. Det er meget nemmere at stå og lave mad med gas i stedet. Man kan selvfølgelig også købe sådan noget tank, det her stormkøkken. Men det der står og med sprit, det er mega farligt. Sprit er helt vildt farligt. Det eksploderer lige op i hovedet på en. Men altså, man kan få til de der tank, det her stormkøkken, man kan få. Sådan en petroleumsbrænder, man kan også sådan en brænder. Sådan en, der kan brænde alle mulige, sådan en multifuel brænder. Der kan brænde både diesel og benzin og petroleum. Der kan altså også brænde petroleum.
Så man skal købe sådan en multifuel brænder, der kan bruge petroleum også. Ellers skal man bare bruge gas, og så lad os stoppe videoen.